Det var grusomt, ja. Til tider var jeg lige ved at tro, det ikke var rigtigt, men det var det, altså det han fortalte. Vi havde jo fra terroriseringsforbud. Man måtte ikke komme under tysk tag. Det var forbudt. Men jeg fik dispensation til at komme til en gammel tysk organist, som havde siddet i koncentrationslejre det meste af krigen, fordi han havde sagt noget skidt om Hitler. Og da han ikke var jøde, men arisk tysker, så fik han en lidt bedre behandling i koncentrationslejren. Men hans job var ret ubehagelig, for det var at bære døde ud og begraves med fællesgraves. Så det var nok det første chokerende, for der havde aviserne herhjemme jo ikke noget om alt det der. Det var grusomt, ja. Til tider var jeg lige ved at tro, det ikke var rigtigt, men det var det, altså det han fortalte. Ja, det støttede vi jo på mange steder med de grimme ting. Nej, det snakker vi ikke så meget om. Det, vi havde vores eget soldaterhjem dernede, så hvor vi kom, det vi de da nok ikke, når man sagde kantinen og fik de få øl, vi fik tildelt om ugen. Så sidder jeg foran øl og så siger, nu er jeg ved op ved en tysk organist, nu skal I bare høre. Det er ikke nogen giver at høre nogen, for det er en mand har bort nu er smidt i en åben grav. Vi var meget i Bergen-Belsen, den frygtelige koncentrationslejr. Og selve gaskammeret, hvor de blev brændt, gasset og brændt, det har de rykket ned. Vi var meget bange for, vi sagde jo, at så snart den sidste amerikaner og englænder og danskere og nordmænd, der besatte Tyskland, og når vi er væk, så kommer den bulle, så alle de grimme mænder, dem vil de slette. Det er de ikke gjort. Det har jeg jo brugt. Ja, hele mit liv har jeg jo brugt det til at prøve at forklare folk, hvorfor man slår hinanden ihjel, fordi de har en anden opfattelse.